Hej derude, og velkommen til en lille ny video. En video, hvor vi skal snakke lidt om noget nyt spændende udstyr. Grill, vi har fået hjem til vores autocamera. Men også lidt om en ny videoserie, som vi skal til at lave. Og det synes jeg lige, vi skal snakke lidt om, inden vi viser lidt mere af den nye fantastiske grill, som vi mener er den ultimative grill til campingbord. I hvert fald, hvis du spørger os. Men den nye serie, vi skal lidt i gang med at lave, det omhandler primært mig. Fordi er der noget, jeg er mega elendig til, så indrømme, så er det lavet mad. Jeg har ikke gjort ret meget og ikke særlig god til det, men kan man lokke mig med et eller andet noget udstyr, jeg kan købe hjem, noget grill, noget sous vide, et eller andet, så er jeg altså på, og så synes jeg faktisk, det er rigtig spændende. Og derfor så kommer vi altså til at lave en lidt ny videoserie på vores kanal, hvor vi skal vise lidt omkring, hvad er det for noget mad, man kan lave her på grillen, men samtidig også ligesom sige, jamen, hvor jeg viser lidt, og hvor jeg bliver bedre til at prøve at lave noget mad. Fordi det er Elisabeth, der står for det meste af madlavningen indrømmet, og hun er virkelig god til det, og jeg er ikke særlig god. Så det vil vi altså prøve at tage lidt med. Vise, hvad for noget mad laver vi på grillen her. Hvor meget kan man egentlig lave på lige præcis den grill her. Men også bare ellers generelt, når vi er afsted på tur. Måske også lidt herhjemme, men sous vide og lidt andet sådan sjov mad, som vi går og laver. Så det håber, I har lyst til at følge med. Husk lige at give videoen et like, hvis I synes, det kunne være sjovt at se. Men jeg tænker da lige, at vi skal snakke lidt om den grill her. Vi skal kigge lidt på, hvorfor er det lige, at vi har valgt at investere i den her, i stedet for den anden, som vi havde. Fordi du har måske set på nogle af vores andre billeder eller videoer, vi har lagt op, så har vi haft en anden grill. Storebroren til den her, kan man godt sige. Og det var jo et eller andet sted en fantastisk grill. Kæmpe grillplade, og det hele det virkede egentlig rigtig godt. Der var lidt mere, der skulle samles. Der var lidt mere, der skulle pakkes. Den var noget større. Og da vi egentlig gik over til at købe autocamera her, så valgte vi faktisk at sige, at den var for stor, det ville vi ikke have med. Det var der slet ikke nogen grund til at have med. Så købte vi sådan en ekstra Koblus, som jeg også har lavet en video om. Hvis ikke den er her på min kanal, så kommer den på et eller andet tidspunkt. Så købte vi en den til, så vi kunne stå og lave noget madlavning udenfor. Men efter vi har været afsted på en del ture, så må jeg også ind om, jeg har savnet det at grille lidt. Så derfor så var vi på udkig efter en ny campinggrill, og vi har kigget meget på markedet. Hvad findes der? Hvad er der lige af udstyr? Hvordan ser tingene ud? Og hvad passer egentlig til vores behov? Og vi havde jo en Kadek-grill før, og den var vi var virkelig tilfredse med. Vi synes bare, den var lidt for stor. Det var lidt bøvlet at skulle samle lidt for meget, når vi skulle afsted. Men den var egentlig virkelig genial. Så vi søgte ind hos dem, og så fandt vi altså den her. En Kadek Safari Chef 2. Chef 2, alt efter hvordan man lige udtaler det helt. Og det er altså en grill, vi glæder os rigtig meget til at prøve. Vi har ikke testet den endnu, det skal vi lige huske at sige, men ud fra de erfaringer, vi har hørt andre have med den, og vi har også følt nogen på YouTube og se, hvor meget man faktisk kan lave med noget af det udstyr, som med. Plus, kan jeg godt afsløre nu, der kommer lidt ekstra udstyr til den, som vi har valgt at bestille, og det skal vi nok fortælle om, når det først lander på et eller andet tidspunkt. Det her det er altså simpelthen bare helt standard version, hvad der følger med, når du lige køber sådan en grill her. Og den kommer altså i to variationer. Den kommer i en variation, ligesom den vi har, hvor man kobler gasflasken op under den. Det skal jeg nok vise dig lidt senere. Og så kommer den i en variation, hvor du ligesom har en slange på, og så sat ud, så du kan koble gasflasken på ligesom lidt ved siden af. Vi har valgt den, hvor du kobler gasflasken direkte på grillen, uden at du skal have noget slange eller andet brug og noget værktøj for at spænde det her imellem. Skal vi ikke prøve at dykke lidt ned i tasken her, og så se, hvad der egentlig følger med, når nu du køber sådan en her Kadek Safari Chef 2 grill. Se, selve grillen, den kommer i sådan en her super praktiske lille taske, som ikke er særlig stor. Og gassen følger selvfølgelig ikke med, det er noget, vi selv har haft, men super smart, og der er lige sådan en lille pose her ved siden af, hvor du kan have gasdåserne stående i. Det er den lille på 300 gram, jeg har her. Vi har også de store gasflasker, de kan du snilt være hernede i. Den kører med gasflasken, hvor det er det her skruelåg, som sidder oppe i toppen, som man simpelthen bare skruer i. Og grunden til, at vi vælger at køre på dem her, og ikke vælger at køre på en stor gasflaske, det er, at dem her kan du skaffe alle steder i udlandet. Og det er altså noget af det, vi vægter højt, sådan, så vi kan få ny gas til vores grill, så vi ikke lige pludselig løber tør, eller skal bruge noget af det, som vi bruger ind i vognen, så vi sparer lidt på det, for de flasker kan du ikke bytte som udgangspunkt i udlandet. Men dem kan du altså altid skaffe. Men det kommer som sagt den her praktiske taske. Og hvis vi lige starter op i låget herop, fordi der er nemlig sådan et lille smart rum herop. Og der ligger de to riste, som følger med som standard. Og den ene, det er sådan en her, det kan man sige, det er den rigtige grillrist, som ser sådan her ud. Og så har den sådan en god varmefordelings sæde nedover, som gør, at den ligesom fordeler varmen ud. Så det er det, man kan kalde den, ja, sådan en rigtig grillrist, ikke? Så har vi også, oppe i låget, følger der også med en pande, som er, ja, en pande, og igen med den her varmefordelingsplade sidde nedenunder, og det sidder altså op i låget. Og alt det, jeg viser dig nu her, det er altså det, som følger med, når nu du køber grillen.
Gasflasken er ikke med, men alt det andet, som er i tasken nu, det følger altså med. Det næste, som så kommer frem af æsken, det ligner en wok, og det er det også, men det er altså også grillens låg, og det er det en af de detaljer, jeg synes, der er super fed og super smart. Det er, at låget, det fungerer altså også som, kan fungere som en wok. Super fed og smart detalje. Det larmer lidt hovedet. Næste. Det er sådan en lille rest her, hvor du så har mulighed for at sætte noget grøde eller et eller andet ovenpå, så du også kan bruge det udendørs. Hvis du skal koge vand for eksempel. Vi har også sådan en koger til at koge vand til kaffen. Det kan man altså også godt sætte på her. Det er vi lige herover i. Det næste, som så kommer, det er så selve, kan du sige, bunden til grillen. Og hvis jeg lige ellers skal få plads til det, så kommer selve brænderen her. Så tager vi lige tasken og smider den ned på jorden. Fordi her, der har du altså selve brænderen og med benene, som er foldet op under den, og det synes jeg er super smart lille detalje. For at folde den ud, det er mega smart. Sådan der. Og så er den altså stort set klar til brug. Så tager du lige bunden her, sætter på, og i det her tilfælde, så vil jeg godt bruge panden. Så lægger vi panden op. Den her skal vi så ikke bruge. Så lægger vi låget på. Og så er vi altså klar til at grille. Det går altså ret hurtigt med at kan koble det her på. Vil du så bruge resten her i stedet for, fordi nu skal du koge noget vand, eller du skal bruge wokken for eksempel, så er det af med grillpladen. Der. Og så tager du den her. Den kan altså, og her kan man lige gøre to ting. Man kan vælge, hvis ikke man vil have underdelen på her, så kan man sætte den i bare sådan der. Og så kan man sætte wokken ovenpå, og der er ligesom en fordybning ned i, som gør, at den ligesom sidder sådan godt fast, så kan man gøre sådan her. Er man nu et sted, hvor det blæser, så kan det jo, altså synet sikkert for, at den blæser ud, kan måske være lidt stor, så derfor så gør man lige sådan her. Så sætter man bunden på, og så er der nogle små huller heroppe i toppen, hvor de her dutter, de passer ned i. Så sætter man den ind, så de står der, sådan så det ikke kører rundt. Og så prøver man den her. Og så er sandsynligheden for, at den blæser ud, den er altså noget mindre, fordi at den her ligesom står og skærmer for vinden her. Når så du skal tænde den, jamen så heromme på bagsiden, så er der pitchertænder her. Så er det simpelthen bare at køre knappen ned, tryk, og så kører gassen altså på. Du skal selvfølgelig lige huske at montere din gasflaske først, og det kan selvfølgelig være smart, man har gjort det, inden man sætter alle de her ting oveni. Ikke? Så det prøver vi lige at pille af, og det monterer man altså simpelthen bare heroppe i bunden. Der tager man bare sin gasflaske. Og så skruer man den altså på. Bup. Sådan der. Og der er altså også plads til de store gasflasker, du kan bruge der. Og så kan du tænde den, og så er du altså klar til brug. Den anden version, som findes, det er der, hvor du sætter en slange på. Heroppe, hvor du skruer gasflasken på, sætter du en slange på her. Og så kører den ned, så du kan have din gasflaske stående uden på siden. Jeg kan godt lide, den sidder op under, fordi så fylder det mindre. Og det er alligevel de her gasflasker, vi har tænkt os at bruge. Der er sikkert nogle fordele med, at du kan skifte regulatoren, så du kan begynde at køre med nogle andre gasflasker. Vi har jo blandt andet dem fra campinggasfirmaet til vores anden lille Free Plus, som vi nu har. Som jeg nævnte tidligere med en video, så enten er den her, eller så kommer den. Hvor der er sådan nogle andre typer gasflasker. Så kan du måske skifte regulatoren til dem, så du kan få nogle flere typer gasflasker på, hvis nu du ikke lige kan skaffe dem her i udlandet for eksempel. Men det er jo super smart, super hurtigt lige at sætte noget af det udstyr på, som du gerne vil have, hvis du bare vil sætte en pande på for eksempel. Det kunne for eksempel være en af de ting, hvor det giver mening, at du piller den her del af. Hvis nu du bare vil have en pande på, fordi at du ikke vil stå og lave stegt bacon indenfor for eksempel, det er jo ikke så fedt at have ind i den os ind i vognen, jamen så giver det mening, at du sætter det på nu, fordi når først det her er sat på sådan her, så tror jeg altså ikke, du kan have en, eller så kan du ikke have en pande stående hernede i, medmindre den sådan burer ikke er større end en område her, fordi så vil den altså gå ud og ramme på herude. Så skal du nu have en kæmpe pande på, for eksempel, eller en mega stor gryde, så er du altså nødt til at pille den her del af, og så sætte den her på, fordi så har du altså muligheden for at sætte noget, der er noget bredere og noget større på. Men jeg synes altså, det er nogle super fede detaljer, som er på den grill her, med jamen altså, det hele med, at du kan bruge den som den her som wok eller som låg. Og ja, super fedt, og vi glæder os mega meget til at komme ud og bruge den. Prøv den af og fortælle lidt mere om, hvad vi synes om den, og så vise, hvad man faktisk kan lave mad på sådan en lille grill som den her. Fordi mange vil sige, du kan ikke lave det der steg, du kan ikke lave det der ordentligt. Jamen, vi har set en masse videoer med nogle andre, hvor det kan lade sig give sig, og det vil vi prøve nu også at vise dig.
og så se, hvor meget du egentlig kan få ud af sådan en super lille grill som den her. Når du er færdig med at bruge grillen, så skal jeg pakke det sammen, så er det jo bare lige at skrue gasflasken af. Jeg skal selvfølgelig lige have et par omgange. Der. Og når man så skal pakke, hvad for et ben skal nu først, og hvordan er det nu lige? Jamen så er det så smart, så hernede i bunden, så er der altså skrevet tal. Og her der står et ved den her. Og måden du så lukker den, det er, at man lige du lige løfter op her. Og så kan du så altså folde benet. Det var etteren, så er der toeren. Folder sammen sådan der. Treeren. Og så fylder man altså ingenting. Og så skal der altså hele bare tilbage i tasken engang. Så der er altså virkelig gjort alt for at gøre det her super simpelt, super smart og nemt til at transportere med. Og så vejer grillen altså kun med det udstyr, som er her, kun 3,6 kilo. Så regner vi nu lige gasflasken med, så en 4 kilo for hele det setup her, så er du altså kørende. Så den her grill, den er jo perfekt til også at tage med ned på stranden, tage med på camping og bare gøre brug af. Den fylder ikke ret meget, den er super nem at pakke sammen, super hurtig at pakke op til brug, og det synes vi altså bare er super fedt. Har du en anden campinggrill, som du synes er mega fed, eller har nogle detaljer, som den her ikke har, eller noget, som du bruger, som du vil anbefale folk at købe, så skriv ned i bunden af kommentarfeltet, så vi lige kan se, hvad der findes egentlig på markedet. Sådan så andre kan få glæde, at der ikke skal bruge så meget tid på måske at sidde og søge på nettet, hvad der egentlig findes derude. Men det var lidt om det her video. Ny video ser vi sat ud, hvor jeg skal blive bedre til at lave mad. Jeg skal vise noget med om det her grillmad, hvad vi laver på grill. Og det glæder mig sindssygt meget til at vise jer ud. Ellers er der ikke så meget tilbage at sige tusind tak, fordi I gør det med. Og så ses vi bare i den næste video.